mand, endelig. Ja. Endelig, mand. Ja, sådan der. Klar. Sådan. High five. Ja. Strisserne er sådan lort. Ja, fucking svagpister. Sådan der, du har kassen. Money, money. Money. Jeg tror faktisk lige slå en fis. Mand, det er seriøst for stygt. Hvad sker der? What? Tæl pengene. Oh, fuck. Gem pengene. Se, der kommer nogen. Fuck. Seriøst, mand. Jeg har kniv. Kniv. Ned og læg. Shit. Seriøst. Kør. Jeg prøver. Hold kæft. Jeg prøver. Shit, hvad var det? Kom nu. Han kommer nu. Skal nu. Jeg prøver. Kom nu, mand. Han har en kniv. Hvad sker der? Jeg hader din timing. Du skal altid lige tage til det sidste sekund. Ja, du er da virkelig kedeligt. Sådan er jeg bare.